nu skal jeg i radioen her på færgen. Hej alle sammen. Velkommen til min første rejsevlog. Den her tur, den går til færgerne. I får lov til at se lidt af hvert. Færgersk mad, nationaldage, samfundet og kulturen. Og jeg håber, at I kan lide det. Og jeg håber, at jeg kan lide at vlogge, mens jeg rejser. Så bliver det nok bestemt ikke min sidste rejsevlog. Så lad os gå til færgerne. Yes. Yes, ja. Vi har taget billeder af maden. Ja, yummy. Kan vi spise nu? Ja. Nej, jeg skal lige tage Instagram. Nå, nu har vi shoppet lidt. Jeg har shoppet sådan en vest her. Sådan en strikket en fra et færøsk mærke. Sådan en her. Den er lidt kort. Okay. Og så har jeg købt en trøje til min lille kommende nevø. Sådan en blå her. Ja, det er fint. Og nu skal vi på roadtrip hente min kusine Anna. Så synes lige, vi skal have nogle gode sange på, så det bliver sådan en sing-along. Maria, hvad for lige skal vi have? On my own for them. Is it only me out there? Just don't you rub in the ocean. Any trouble us two. Did it. Shotgun. Så kører vi. Jeg tænker, at vi lige så godt lave en what I eat in a day i dag, fordi jeg har spist morgenmad, vi spiste dernede den brunch. To proteinbar og det her. Jeg har spist det her. Den var fyldt i morges. Ja, hvad hedder det? Jeg har bulk season. Hvad med dig? Same. Hvad er det, du er glad for? Det er DTU! Hun er blevet optaget. Og du fejrer, at du får ny møbel. Ja, det gør jeg. Bob the Builder. Kan vi klare det? Ja. I morgen er der nationaldag. Ja. Og vi skal feste. Og spise mad. Okay, beskriv lige dagen i morgen. Hvad skal vi? I morgen er der nationaldag. Det er det største festdag på færgen. Og der er to dage i morgen og overmorgen, og vi skal spise godt færdsk mad. Vi skal drikke snaps. Vi kan lige. Jeg kan lige fridele. Og når vi drikker snaps, så drikker vi sådan alle sammen. Ved samme glas, så det kører bare rundt. Ja. Vi har ikke corona. Og så den som færdsk dans. Vil du vise os, hvordan vi danser en færdsk dans? Ja, det er højt. Lagt vær hjemme. Det vil jeg. Det er dårligt. Maria sidder og pusser sølv til nationaldragten. Ja, fordi at det skal man hvert år. Det her, det er skoene til nationaldragten. Godt, hvad danskere ikke synes, det er så meget flammatisk. Det er virkelig det flotteste, vi ikke har på. Vores nissedragter. Vil du lige vise os trøjen? Ja, den er så fin. Og så har vi sådan, jeg vil ikke få lov til at se, hvordan det hele ser ud i morgen. Så er der god mad, og man går rundt fra hus til hus. Og der er national sport, som er sådan kaproning. Så vi glæder os til i morgen. Så er jeg klar til nationaldag. Det her er den første nationaldragt. Den er typisk i rød. Nogen har den i grøn og i blå. Og lidt af tvivl om det her skulle ende på den her side eller den her side. Men nu skal jeg ned og mødes med mine veninder, og det er altid den første diskussion, vi har hvert år. Så det bliver spændende at se, hvem der er, der har ret. Og om jeg kommer til at ændre det, eller om jeg har det sådan her. Nu vil jeg tage ned til en af mine veninder. Vi har en venindegruppe fra gymnasiet, som altid mødes til brunch. Jeg kan se, at du er også klar til nationaldag. Sådan. Lad os se her. Lock. Jeg har sagt, det bliver spændende at se, hvad for en side vi skal have det på. Du har stået på venstre side. Ja. Du har stået på venstre side. Jeg sidder på højre side. Det er forkert. Mit er rigtigt. Ja. I'm a YouTuber now. Hello. Yeah. Hello. Der er et opstukker, så det er den bjørn. Så skal jeg lige se hendes tøj. Until they call. Oh, fuck. Nu er vi på venstre. Wow. Okay, vi skal nu. Kan
Marias veninder, hun har lige roet. Hvordan gik det? Godt, vi ved det. Hun vandt! Vi har taget grindeværge, vi har taget fisk, spæk og en kartoffel. Vil du høre en hapsa? Så viser jeg lige, hvordan man laver en hapsa. Det er med en grindeværge, og så er det med en kartoffel og et stykke spæk og lidt sand, og der er lidt af hele. Og så siger vi skål og haps. Okay, nu er det. Hej, Maria. Jeg er sammen med min kusines kusine. Hej! Og min kusine. Vi hygger os. Ja, vi gør. Hej alle sammen. Der har lige været nationaldag i 2 dage. Godt mærke, at min stemme er sådan. Jeg har sunget meget. Festet lidt meget. Men det er sådan det største festdag på færgerne. Virkelig, virkelig sjovt. Stemningen er altid bare mega god. Nu skal jeg i radioen her på færgerne i en live podcast. En pigepodcast. Og piger skriver ind med nogle spørgsmål, som er forstået, som kan omhandle alt fra hjertesorg til kropsidealer og til... Jeg tror, det bliver spændende. Sådan en pigepodcast. Jeg skal være der sammen med en, der hedder Sundvar Dahl Olsen. Nej, Sundvar Dahl Rasmussen, som vandt Nybyggerne. Hun er også færing. Lidt nervøs, fordi at det er live, og det er sådan, jeg har aldrig været radioen før. Alt det, jeg lægger ud, det er sådan noget, som jeg altid ser inde. Det er ud af min comfort zone, men det er der, man vokser, så jeg tager selvfølgelig udfordringen op. Hallo! Hallo! Her er Solbjørg Skolfo, og som var Rasmussen. Og kanskje at de kjenner deg, Solbjørg, hun er online coach. Sunva, henne kjenner vi fra Nybyggerne. Velkommen til deg. Takk for det. Takk for det.